Nu har jeg fundet ud af det hele. Du har et mine gule ærter igen. Jeg er revnende ligeglad med dine gule ærter. Ved du, hvad bamsen bliver brugt til? Er du revnende ligeglad med mine gule ærter? Ja, nu skal jeg fortælle dig det. Stoffet, heroin. Nå, hvad siger du så? Jeg siger det, jeg vidste i flere dage. Kan du så komme ud og købe nogle gule ærter? Jeg ved også, hvor gangsterne er. Ved du det? Ja, jeg tror. Jeg ved det. Så kom igen, når du ved det. Chefen, jeg har fundet ud af det hele! For sidste gang, ud! Kan vi få en regning? Ja, så gerne. Skal vi snuppe bag? Shit. 1, 2, 3 kroner for Elisabeth! Ja, kan du skynde dig igen, da? Nu kommer jeg. Goddag. Ja, det var også det ding længede. Nu skal det bare høre, vi er deres naboer. Og vi har ærligt talt for en frygtelig redelighed. Vi måtte vel ikke lige få lov til at låne deres telefonapparat et øjeblik. Værsgo. Tak skal I have. Værsgo, damerne først. Kom indenfor. Nå, der er I endelig. Ja, de er fra Gallup. Fra Gallup-selskabet. Nej, den tid er forbi. Og så jeg er snart en gammel traver. Nej, nu skal det høre, vi bor inde ved siden af, vi er altså naboer. Og så sker der altså simpelthen det, at min søster absolut skal vise mig blomsterne ude i haven, ikke? Og hvad sker der så? Jeg kommer til at smække, ikke? Og hvor er nøglerne i min taske? Og hvor er tasken i entréen? Og hvor er entréen? Bag den smækkede, ikke? Og så var der altså, vi tænkte, at vi måske kunne få lov til, som sagt, at låne telefonen for at ringe til løsesmiden. Og måske har de nummeret på selv samme. Så en smule lort skulle jeg vel nok kunne ordne. Hvis jeg bare havde mit værktøj, men det ligger i Humlebæk. I Humlebæk? Nå, sikkert på en bivej, hva'? Ja, ja. Jeg er kleinsmed. Nå, ja, de er jo ikke ret store, har lugter også brændt. 1, 2, 3, kunne det for mig? Du, jeg får en idé. Vinduet står åbent i entréen. Den lille pimo, der kunne klemme sig igennem. Vi måtte vel ikke have lov at låne hende et øjeblik. Jamen, søster, du er genial. Jeg kan nemlig ikke komme igennem vinduet. Ej, jeg må også se at komme i gang med den kalorier.